det her at være en del af et studiemiljø, det betyder rigtig meget. Det er bare, altså det gør bare sindssygt meget for selve studiet. Altså, jeg synes bare, det er så meget nemmere at læse og studere, når man ligesom har et forhold til sine medstuderende. Og det har for mig også været super, super fedt, det her med, at der ikke er sådan en skel mellem, om du går på første, eller tredje, eller femte semester, eller hvad du går på. Altså, det er super fedt, at man kan engagere sig med de andre. Det er hårdt at læse, og det her med, at man skal have rigtig meget selvdisciplin i forhold til at skrive sine opgaver og få lavet sine ting. Og så tror jeg bare, det er vigtigt at have noget med sine medstuderende uden for studiet også. Sådan, så man ligesom også kan spare med hinanden om de her hårde ting, så man ikke sidder med det selv.